rigtigt. Vi har lavet en bosætningsanalyse, og den har vi arbejdet med, både traditionelt, kan man sige. Vi har kigget på en bunke af nøgletal omkring bosætning i jeres kommuner. Men vi har også snakket med nogle folk fra Odense, som måske kunne blive kommende bosættere i jeres kommune, om hvad deres oplevelser og holdninger er til at flytte. Og vi har ikke bare siddet og analyseret passivt, vi har også prøvet at udvikle nogle idéer undervejs, som vi har kunne se, hvordan billedet var. Og det har vi prøvet at teste op imod dem, der så skal ud og bidrage til realiseringen, nemlig ejendomsmæglere. Så det var sådan en proces. Og det er den her rapport, det er sådan en sammenfatning af de ting, vi er nået frem til. Hele bunken af analyseresultater, det er sådan et PowerPoint i overgøjen. Vi har alt, hvad vi er kommet i nærheden af. Jeg vil ikke præsentere mig selv eller firmaet sådan yderligere. Jeg tror, det handler om at komme i gang, fordi der er egentlig rigtig meget, og jeg ved, det er ved at holde tiden. Men nu kommer jeg fra Kobe, og så vil jeg sige, at I må meget gerne give Jyllandsposten i morgen. Der er en rigtig spændende artikel, som to af mine udmærkede kollegaer har skrevet, og som blandt andet handler om Fyn-Als-forbindelsen. Den har vi undersøgt, og vi kunne se, at det var et af de projekter, der har en rigtig god intern forrentning af de mange store infrastrukturprojekter, der er forestået i Danmark. Christian, undskyld. Ja. Kan du tage en lille smule højere? Ja, jeg tror, at de har prøvet at gå lidt længere tilbage, så at lyden går fra jer. Ja, lad os da komme i gang. Det jeg vil starte med at sige, det er, at de ting, I lige har hørt, det er rigtigt. Det er bare sådan, at I er ikke alene om at have den samme udfordring. Hvis vi kigger på Danmarkskortet, så er det sådan, at når vi ser fra 2008 til 10, så er væksten i Danmark koncentreret om Aarhus og ned til trekantområdet, og så i hovedstadsområdet, og de kommuner med rød farve, det er der, hvor der er tilbagegang. Det er der rigtig mange, der har oplevet. Det er også sådan, at hvis vi nu skærer ind og kigger på de aller sidste år, så snæver det endnu mere ind omkring Aarhus og hovedstadsområdet. Hvis vi kigger på Danmarks Statistik og ser på, hvad de tror fremover, så er det grønne, det er, der tror de på vækst, og det røde, der tror de på tilbagegang. Danmarks Statistik, det er helt mekanisk. De kigger bare på, hvor mange fødsler er der, hvor mange dødsfald er der, hvordan flytter folk rundt, og det sidste, det bestemmer næsten det hele. Og de kigger på, hvordan flytter folk de sidste 3 år, og så tror de på, at de næste mange år, så flytter man på samme måde. Det kan bare sige, det er helt sikkert, at det vil ikke ske. Når man kigger tilbage, så er der været mange brud i den det geografiske mønster, vi har set. Det, vi er præget af nu, det er, hvor vores boligmarked det er temmelig fastfrosset. Det vil lige komme ind på her. Hvis man kigger på økonomisk redegørelse fra økonomi- og indrigsministeriet, så ser vi tallene på det, vi oplever, nemlig at boligsalget det er næsten halveret, og liggetiderne er fordoblet. Vi ser, at boligpriser på parcelhuset faldt brat med finanskrisen og er ikke kommet sønderligt op igen. Ejerlejligheder faldt også så småt på vej op, men det afspejler jo også, at i de store byer folk flytter til, og så stiger ejerlejlighedspriserne. Vi ser også, at nybyggeriet er helt i bund. Det er det laveste i 30-40 år, jeg har set sidste år. Folk er utrolig forsigtige med investeringer. Det ser vi på alle områder, også inden for detailhandel, men også beslutning om at bygge egen bolig. Der er man rigtig forsigtig, og man sparer hellere op og afdrager gæld, end at tage springet ud i noget forbrug. Det er noget, der plager hele vores samfund, og folketingspolitikere. Der er ikke noget, de hellere vil, end at danskerne begynder at bruge penge. Men det ligger i os, at den gæld, vi har fået tidligere, den skal afdrages, inden vi går i gang med at investere igen. Hvornår sker opsvinget? Det er der ingen, der ved. Vi ved bare, at det, vi ser lige nu, det vil ikke fortsætte. Der kommer nogle nye mønstre senere hen. Der er noget fra ministeriet. Jeg vil ikke gennemgå det i dybden. De tror altså på, at boligmarkedet det løsnes langsomt op. Der har også været set nogle tendenser på det sidste om, at boligmarkedet det går bedre, men ligefrem optimisme, det er der altså ikke på ejendomsmarkedet. Dansk Byggeri de har kigget på, hvad er behovet for boligbyggeri fremover. Og de har også kigget meget nøgternt på det. De siger bare på, at befolkningstallet i Danmark det vokser. Og så kigger de på de her aldersgrupper, de forbruger.
så mange boliger, de her aldersgrupper, de bor i, de er de boliger, og så ganger man det hele op og lægger sammen, og så får de altså, at der frem til 2040 er et ret stort boligbehov for at dække den befolkning, vi har til den tid. Og de har også lavet et bud på, hvordan det vil fordele sig, og det følger igen de mønstre, vi ser nu, nemlig koncentration omkring Østjylland og i hovedstadsområdet. Så lige for at gøre den færdigt, det er, altså de udfordringer, I har, de er fælles for rigtig mange kommuner. En privilegeret kommune som Skanderborg for eksempel, de har oplevet meget stor befolkningstilvækst. Jamen de har også lavet en bosætningsanalyse, fordi de lige pludselig er rendt ind i, at befolkningstallet ikke vokser mere. Det er altså bare fordi forsyningslinjerne inden for Aarhus, de er tørre ud. Ja, da vi skal arbejde med det her, så havde vi nogle drøftelser om, at vi skal fokusere på. Og når man ser på bosætningspolitik, så kan man fokusere på mere tilflytning, og man kan også se på dem, der bor her, kan vi få dem til at blive. Men der er hurtig enighed om, at det var det spor her, altså trække nogle flere kunder ind i butikken, forhindre unge mennesker og andre i at tage ud og tage en uddannelse, det tror jeg ikke, man skulle prioriteres så meget i. Så det er jo altså ligesom, hvem er vores kunder for tilflytning, hvordan får vi dem ind? Og der kan man kigge på forskellige mål og segmenter, og hvad har vi behov for at vide? Ja, vi har behov for at vide, hvem er jeres kunder? Hvem er de? Hvor kommer de fra? Og hvor flytter de hen? Og hvad flytter de ind i? Og sådan nogle ting. Det har jeg en del om sidenhen. Så har vores tankegang også været, at vi har boligmarkedet. Det er spørgsmål om udbud. Udbud, det er, hvad byder jeres byer på? Hvad byder jeres landskaber på? Og hvad er det for et boligudbud, I har? Og hvem er det, der efterspørger det? Det kommer jeg nærmere ind på. Det er bare lige for at vise modellen. Og så siger vi, at kommunen har en mulighed for at påvirke det marked. I har forskellige værktøjer, I kan bruge. Og det er lige fra, at I formulerer nogle visioner og strategier, og ned til, at I køber jord og jeres udbud af service, og det samarbejde, I har, det jeg oplevede lige før med jeres tænketank her, det er jo en del af hele den palette, I kan trække på. I har mange virkemidler for at påvirke markedet. Det er vores model. Som det blev sagt før af Majbrit, så har I jo faktisk haft stigende befolkningstal lige frem til 2009, så faldt det svagt, og så er det så faldet siden. Så I skal også kigge på, at I har haft en god opgangsperiode, og så er det også de fire sidste år, det er dem, der har udfordret jer. Hvis I kigger på tilflytter og fraflytter, så prøv at tænke på, der flytter rigtig mange ud, og der flytter rigtig mange ind hvert år. Det, der er sket, det er, at balancen er tippet. De grå, det er tilflytter, og de grønne er fraflyttere. Og jeg kan se, her i 6, 7, 8, der har I et pænt overskud. Men den lige tipper igen. Men når I ser på hele søjlen, så kan I godt se, altså det er nogle marginaler, der tipper. Og det er altså, der er en stor omsætning i befolkningen, som vi skal ind og påvirke. Der er en tydelig sammenhæng med byggeriet. Det er sådan, man siger, den første påstand. Hvis I ikke bygger, så falder befolkningstallet støt og roligt. Det er fuldførte boliger. Da det gik nedad, så begyndte befolkningstallet at falde. Hvis vi tager en boligmasse, så her er 100 boliger. Her bor 250 mennesker i år. Så næste år, så bor der 248. Og så bor der 250. Der sker en langsom udtømning af den boligmasse, I har. Det er derfor, hvis ikke I bygger nyt, så vil det stille og roligt falde. Det følger ikke det hele, men uden boligbyggeri, så vil de ikke kunne nå et større vækstmål. Udbuddet. Det har vi ikke fokuseret særlig meget på i den her analyse. Men jeg har lige peget på nogle byanalyser, der blev lavet i Region Syddanmark, hvor vi kigger på de større byer i alle de syddanske kommuner. Og der analyserer vi også Forborg og Ringe. Og det jeg lige hurtigt vil sige, det er, vi har faktisk kigget på jeres byer i flere omgange, og Forborg, den ligger altid i top, når vi ser på de ting, der sådan kan måles. Bykvalitet, beliggenhed i landskabet og andre attraktioner, så ligger Forborg i top, også når man sammenligner med hele Syddanmark. Ringe, den ligger længere ned af skalaen, men har også nogle kvaliteter. Men det er vigtigt at kigge på udbuddet, og hvad er det byerne kan, og så
gå ud og sælge det, de kan. Og det, jeg også kommer frem til lidt senere, det er, at man skal kigge lidt på det som et fodboldhold, I har. Der er nogen, der er gode til at stå på mål, så er der nogen, der er gode på midtbanen, og der er nogen, der er gode i angreb. Og det er egentlig også styrken i jeres bosætningsprodukt, det er, at I har byer, der kan forskellige ting. Det kommer vi nærmere ind på. Ja, jeg vil godt dvæle lidt mere ved det, men jeg tror egentlig heller, at jeg vil gå videre. Det her det er også en, jeg vil gerne gå lidt hurtigt henover. Det er boligudbuddet. Hvordan ser det ud? Jamen, der er rigtig mange parcelhuse. Og så er der i større byer, altså Forborg og Ringe, der er en del etageboliger, og så er der noget tæt lavet i de fleste byer. De byer, I har oppe på Nord, det er rigtig stor andel parcelhusbyer. Hvis vi kigger på en absolut skala, jamen, så har vi Forborg, det største by, der er selvfølgelig flest boliger, og der kan jeg se, der er sådan nogenlunde ligelig fordeling mellem parcelhuse, tæt lave og etage, og så er der lidt fritidsboliger, der er kommet ind for den bygrænse, vi har arbejdet med. Det samme i Ringe, der er en fordeling mellem boligtyperne. Men kigger vi nu på Årslev og Røgsted Færdslev og Lejret Yndelse for eksempel, så er der rigtig stor andel parcelhusbyggeri. Det er bare lige lidt om udbuddet. Det er egentlig, jeg skal lige af den med også. Det er jo de spændende ting, der sker i Odense. Der skal jo løftes rigtig mange investeringer. Jeg tror også, det er mig, der er inde på 25 milliarder kroner skal investeres i de her projekter. Det, der er spændende, det er, at der, hvor arbejdspladserne skabes, det er lige på den anden side af kommunegrænsen. Og folk kan vist godt bo her, som de kan bo i Odense Kommune. Det er en enorm chance, I får. Der er lavet en rapport, der siger 38.000 arbejdspladser i byggefasen, 10.000 varige arbejdspladser og 18.000 flere indbyggere. Det er jo nogle enorme tal. Kunne I bare få en vis andel af det, så ændres hele situationen. Jeg har læst rapporten. Jeg vil bare lige knytte den kommentar, at de er altså rent noget optimistisk. Man lægger simpelthen bare oveni, så vidt jeg kan se. Og det vil sige, at når man bygger nye kontorbygninger, så lægger man de arbejdspladser ind, der kan være der. Men man glemmer jo altså, at der kommer noget mere tomgang i eksisterende bygningsmasser. Men det er lige en teknikalitet. Der er ingen tvivl om, at Odense vil skabe arbejdspladser og bosætning, som I kan nyde. Det er 38.000 arbejdspladser, det er årsværk. Ja, ja. Ja. Nej. Jeg ved ikke, om det næste oplæg, det fokuserer meget på omdømmeanalyse og sådan noget, så måske kommer de til at overlappe lidt. Det kommer ikke til at tage meget tid. Når man laver bosætningsanalyser og spørger folk om, hvorfor er I flyttet hertil, så uanset hvor man spørger, så er der nogle af de samme svar. Natur, det ligger altid i top. Jeg er nødt til at lave bosætningsanalyse i Aarhus. Selv der prioriterer man natur rigtig højt, hvis man skal skifte bolig. Den her land fra Syddjurs, de er glade for at bo tæt på Aarhus. Tæt på havet, det er også natur. Fred og ro, familie og venner, de der relationer, de er enormt vigtige. Altså, det er meget nemmere at få folk til at flytte tilbage til deres barndomskommune, end at få helt nye til at flytte ind. Der er også nogle relationer der. Tæt på arbejde betyder noget. Boligpriser plejer ikke at ligge ret højt. Det er altså kommet højere op siden finanskrisen. Billig, frisk luft, børn og skolepassende, ja, offentlig service, det er faktisk normalt, at det ligger ret langt nede, når folk vælger et sted at bo. Jeg tror egentlig, man regner med, at det skal bare være i orden. Og jeg tror ikke almindeligt, folk tænker på, at der er stor forskel mellem kommunerne. Det er selvfølgelig måske et område, hvor man differentierer sig, men så skal man også ud af markedsføre og fortælle, at vores, de er altså en tand bedre end de andre. Og jeres børn, der trives bedst her. Ja. Så dykker vi lige ned og kigger på kommunen. Hvis I ser de sidste 10 år fra 3 til 12, så er billedet sådan her. De grønne, det er byer, der vokser. Det er i nordlige byer, det er Ringe. Kværndrup har faktisk også lidt vækst. Og så er det sådan tæt på 0 hernede i Forborg og lidt tilbage i gang i Gislev. Hvis så kigger på bare de sidste par år, så kan I se, den vækst, der har været nordpå, den er altså forsvundet. Og det er altså derfor, at jeres befolkningstal lidt dykker. Det er den tiltrækning på nye mennesker, men i nye boliger, den er udeblevet. Og så ser vi, at de andre byer, det er sådan egentlig lidt det samme, som det var før. Så når vi kigger på kommunekortet, så er det altså væksten i nord, der er forsvundet, fordi der ikke bygges så meget, som det plejer.
den første overraskelse, jeg fik, det var den der. Det er, når vi kigger på hvert et år i aldersklasse, der flytter til. Jeg var faktisk overrasket over, at 24-årige, det er dem, det er den allerstørste kundegruppe. Det er altså dem, der flytter over kommunegrænsen. Der er rigtig mange, der flytter ind. Hvem er det? Det er da spændende. I har så mange der. Det, der ikke overrasker, det er fra 25 og så op til 40 år. Det er børnefamilierne, der er færdige med uddannelse og stifter familie. De kommer til jeres kommune, det kan jeg bedre forstå. Men det er da også enormt spændende, at der er så mange helt unge, der flytter til. Ja. Men det er ikke blandt andet de mange efterskoler? Det kan bare tænkes. Altså, vi ved ikke, hvad de er. Så de kommer her kun i et år eller to, og så... Vi kan se, at det er meget... Det er meget stop og ringe Kværndrup også. Der er faktisk mange unge, der flytter til Kværndrup. Og jeg kan bare se, at de er der, men jeg kan ikke lige komme med et bud på, hvem hun er. Ja. Vi har en gat på det her, fordi der er en helt del udlejningsejendom. Ja. Og jeg kan se i Kværndrup, den der flytter til, der er meget unge kontantelsemodeller. Ja, det kan vi også se. Ja. Og så stiger det jo. Ja. Så det er ikke naturligt, at jeg skal bare komme, men det er fordi, der er fyldig udlejning. Ja. Ja. Det kan skyldes mange ting. Det kommer lidt til senere. Ja, det har jeg noget der. Hvis jeg kigger begge to, altså de grønne, det er dem, der flytter ind, og de røde, det er dem, der flytter ud, så vil vi bare sige, at der er endnu flere af de helt unge, der flytter ud. Den grå kurve, det er, når vi siger, de grønne, det er dem, der flytter ind, de røde, det er dem, der flytter ud, så trækker dem fra hinanden. Og ligesom rigtig mange andre kommuner, så taber de befolkningen fra 18 til 25. Og så bruger I resten af vejen op til at få folk ind igen. Og i de gode år, så tjener I mere, end I taber. Men nu er det lige ved, sådan at der har været et tab de senere år. Det, der også er vigtigt at sige, det er, når man kigger på, når man kigger på det der udbud efterspørgsel. Dem, der flytter, det er altså de unge. Og det er rigtig svært at skabe vækst ved at sætte på folk over 30-40 år. Fordi der er så få kunder i butikken. Folk, de er etableret, og de er svære at trække til. Derimod, de unge, der er under uddannelse og ikke har stiftet familie, de er til at snakke med. Vi har jo interviewet nogle unge mennesker i Odense, og de er ikke etableret. De siger, at for at være med til Fyn, det lyder da spændende, og det kunne godt være en mulighed. Men vi ved ikke så rigtig så meget om det, og sådan, og hvad er det lige for nogle steder, man kan bo. De er altså nysgerrige og åbne overfor. Ja, hvis vi kigger på boliger, så parcelhusbyggeri, det tiltrækker faktisk helt fra de unge. Altså der er også unge mennesker på 20-21 år, der flytter helt parcelhus. Og de tiltrækker sådan her fra 20 op til 40. Så kan man se, at den grønne, den tager over fra de 40 og opad. Og det er rækkehus, altså tæt lave. Så der er sådan en fordeling der. Altså det er parcelhusbyggeri i de unge år, der trækker til. Og så lidt senere, så er det altså tæt lave byggeri, der tiltrækker. Hvis vi kigger på nye boliger, hvordan er aldersfordelingen så? Jamen den blå, det er parcelhus. Det er 25-45, og så deres børn, der flytter ind der. Og den skiller sig markant ud fra det andet. Hvis vi tager rækkehusen, det er den røde, er det til den? Altså det er de nybyggede boliger, der kommer det her fra 55 og op. Det passer sikkert også med, hvad I oplever. Og endelig etageboliger, det er så endnu senere aldersgruppe, at de tiltrækker. Men den der viden, den kan man godt bruge aktivt i forhold til de kundegrupper, der er. Hvis vi kigger på, man bygger 100 parcelhus, 100 tæt lave, 100 etageboliger, hvem er så bedst til at tiltrække udefra? Jamen det er parcelhusbyggeriet. Hvis der kommer 100 tilflyttere til dem, så vil der være ca. 37 udefra. Rækkehus, det er ca. 27%, og etageboliger 23% eller sådan noget. Så det er altså parcelhusbyggeri, der trækker flest ind. Men det er bare ikke helt svaret på, hvordan man tiltrækker folk udefra. Selvfølgelig skal det bygges billigere, fordi det vil folk gerne have. Men I ved godt, det der med flyttekæder, så når man bygger tæt lav, så kommer der nogen fri i parcelhusboligmarkedet. Så derfor så hænger det egentlig sammen. Jep, Majbert har været inde på det, men hvem er jeres kunder? I den periode flyttede der 2200 til. 72% kom herfra og fylde. Folk flytter kort. Jo tættere på, jo mere flytning, og jo længere væk, jo mindre flytning. Men man skal heller ikke afskrive de her
der kommer fra Jylland, Sjælland, det er altså trods alt cirka, det er knap en tredjedel af det hele. Og hvis vi bare kigger på Odense, så kommer altså hver tredje tilflytter derfra. Hvis man zoomer ind på kortet, så kan man simpelthen tage byernes beliggenhed, og så kan man se, hvem flytter til. Når vi er over i den vestlige del af kommunen, så er der rigtig mange, der flytter til fra Assens, og når vi er over i den anden side af kommunen, ved Gislev og sådan noget, så er der rigtig mange fra Svendborg og Nyborg. Så det er korte, lokale flytninger, det er meget, der handler om. Jeg har lige prøvet at sammenligne Forborg og Årslev, og det er det der med fodboldholdene. Det er for at fortælle jer, at jeres byer, de kan rigtig meget forskelligt. Vi har sådan nogle kort på alle byer, men der er stor forskel. Forborg har tiltrukket 245 i den her periode. 56 kommer fra Fyn, en fjerdedel fra Odense. Prøv at se, så mange Forborg tiltrækker udefra. Der kan Forborg noget. Det er den bedste by, vi har til at tiltrække langt væk fra. Sammenlignet med Årslev, der var 183 tilflyttere. Næsten 90% kommer fra Fyn, 8% fra Jylland, 4% fra Sjælland. I har altså byer, der kan lidt forskellige ting. Og det tænker jeg bare, det kan jo udnyttes i jeres strategier fremover. Det er, den ene by kan noget, den anden kan noget andet, og den tredje kan noget helt tredje. Tilsammen har I et godt hold. Hvis vi kigger på aldersgrupper, jamen så er Forborg god til de helt unge. Og så flader den kun flat ud. Hvorimod Årslev er rigtig god til de helt unge og børnefamilierne. Men så snart vi er over 40, så går den ned. Så den kan både noget geografisk, og den kan noget aldersmæssigt. Hvis jeg kigger på alle byerne, hvem tiltrækker tilflyttere udefra? Jamen hvis jeg starter med den nederste, det er dem, der kommer udefra, bortset fra Odense Kommune. Så er der nogle byer her, der ligger højt. Gislev trækker nok fra Nyborg, vil jeg tro. Kværndrup, den er altså speciel. Det er noget med de unge, der flytter rigtig mange unge til, at de kommer fra Svendborg og andre steder. Men det står igennem i statistikken. Så har vi Odense. Det er Årslev, det er Nørre Lyngse. Det er Allested Vejle. Det er logisk, det er dem, der ligger tæt på. De har et attraktivt tilbud til børnefamilier fra Odense. Så går vi lige videre til den næste, fordi det er jo ligesom om, når man ser det i sådan en procentskala, så forsvinder Forborg og Ringe ud af det, ikke også? Men vi skal også tænke på at se på, hvor mange der er. Og så er Forborg, det er jo den bedste by, I har til at tiltrække folk ud fra os, fordi der er trods alt flere. Byen er større, og vi kan se Ringe ligger godt. Årslev, den er tosset. Det er også en virkelig sejtrækker, I har der, som jo altså tager en rigtig god del. De grå søjler, det er indefra. Der kan se Forborg og Ringe, de spiller en rigtig stor rolle for den flytning, der er i kommunen. De store byer, det er måske ældre, der gerne vil ind og bo i de byer, kunne jeg forestille mig. Og så ligger de geografisk midt i. Hvis de ligger ude i kanten, så vil det have været et andet billede. Men det er en del af den rolle, de har. Så har vi prøvet at kigge på tilflytningen over tid. Og der var folk fra udlandet. De ligger hernede i bunden. Det var ikke mange. Det er mange år siden, at de også er Jeg er ikke helt med, så jeg forestiller bare. Men I kan prøve at se, den er ret stabil. Tilflytningen fra udlandet, og vi har kigget på, hvor de kommer fra, og så vidt jeg husker, så er det cirka halvdelen fra vestlig, og den anden halvdel fra ikke-vestlig. Og der bor flest med vestlig baggrund i den nordlige del, og i den sydlige del, der er det så omvendt. Hvem er det, der så har, hvad for en kundegruppe, der har svægtet? Jamen, det er lidt resten af Danmark. De grønne der, de har altså svægtet siden 6. Resten af Fyn, det synes jeg, det ser lidt stabilt ud. Jeg tror, det er sådan de almindelige flytninger, dem får I stadigvæk. Dem flytter langt, de har altså holdt sig lidt væk. Og Odense er også blevet noget mindre i den her periode. Ja, pendling. Jeg skal ikke gå dybt ind i det, men som Majbert siger, folk pendler rigtig kort. Vi har også kigget på, jeg tror det var Ringe. Jeg har en forventning om, at man pendler til trekantområdet også. Det er der nogen, der gør, men det er godt nok få. Og det vil sige, at man udnytter ikke den beliggenhed, byen har. Det er lidt ærgerligt. Man har jo motorvejen lige uden for døren. Det tager ikke lang tid. Når motorvejen på Vestfyn den er lavet, så kommer det til at gå hurtigt.
Men folk pendler meget kort. Jep. Det var en af hvad jeg valgte, sådan at sige om sådan analyserne. Men som sagt, vi er ikke bare siddet passivt. Vi er også på at kigge på, hvad kan man gøre fremadrettet. Er det galt med tiden? Ja, det går endnu. Godt. Ja. Og det vi har prøvet at kigge på, det er ligesom at prøve at sætte en varedeklaration på byerne ud fra, hvad vi har set. Altså bare sådan helt nøgteren, kan man sige. Forborg, hvad er udbyder? Det er blandet boligformer. Det er kanon godt. Bymiljø, det er natur, det er kysten, der er noget kultur, der er noget foreningsliv. Det er lige sådan bud på, hvad er det, der er Forborgs selvom. Efterspørgsel. Det er suveræn bedst by til at tiltrække folk udefra, det vi ser. Selvom Odense har en lavere procentdel, så er det alligevel enormt vigtigt, at de odenseanere forbereder hende ind. Og så er den god til lokale. Jamen det er også vigtigt, fordi det forhindrer dem i at flytte til de andre kommuner. Så derfor er også, at det spiller en rolle. Så er det de helt unge. Og så er forbereden bare god hele vejen op til, hvad skal vi sige, 70 år eller deromkring. Der er flere singler i forbereden. Der er flere med sådan, altså indkomster i middel. Fritidsborgere, altså dem, der køber en bolig, men bor et andet sted. Det må også være markedet i Forborg. Vi kan ikke se det, men der får man ikke tro ind i det. Det har vi ikke talt på. Hvad er mulighederne? Nu kommer de bare sådan lidt hurtigt derinde af. Allerførst, Forborg. Den er måske lidt vanskeligere end de andre byer, fordi den kan så mange ting. Hvis den bare kunne én ting, så var det jo nemmere at markedsføre. Men Forborg kan mange ting, så der synes jeg, der er en spændende udfordring, det er at få solgt Forborg rigtigt til de rigtige folk og de rigtige steder. Den tiltrækker faktisk også en del fra Nordsjælland, kommer man til at tænke på. Forborg kan mange ting. En vigtig ting, det må være køretiden til Odense. Det er jo sådan lige, hvad der falder først ind. Folk pendler kort, og jo længere tid køretiden opleves, jo flere vil sige, der er skønt i Forborg, men der går en langt dernede. Hvis det kunne kortes af, så ville det være en fordel. Det er også en fordel, at Forborg har sin egen arbejdspladser. Det hørte vi lige før, det er en udfordring. Jeg kigger bare på, at det var ønskeligt, når nu afstanden er længere end fra den nordlige del af kommunen. Det Forborg kan og er god til, det tænker jeg, det må være det, der skal sælges og udvikles videre på, at der skal flere kvaliteter. Jeg ved også, I er i gang med nogle spændende projekter, der vil udvikle mere af de gode. Så er det også noget med at få markedsført det, byen kan, og lave nogle events og arrangementer. Forborg, det er lidt sjovt, fordi der skal man nok tale til hjertet. Man skal forelske sig i Forborg og sige, det er så spændende og dejlig en by, at jeg vil godt køre lidt længere. Så jeg tror, at det er sådan noget med at tale til følelserne, der ligger her. Så har vi lige set noget omkring nogle spændende målgrupper. Vi kan bare se de hjerter, men jeg tror, det er en god idé at vide mere om, hvem de er. Og hvad de sætter pris på. Så tænker jeg på, vi skal have noget boligbyggeri. Og i Forborg, der er ligesom to ting. Så er nogle attraktive boliger, der udnytter natur- og kystkvaliteterne bedst muligt. Og så er der boliger inde i byen, hvor der ligger måske nogle nedlagte virksomheder eller andre ting, hvor man kan bygge nogle spændende byboliger. Der er noget, der hedder byggegrupper. Det er noget, man bruger i Tyskland, hvor de faktisk sidder på en rigtig stor del af markedet. Det er egentlig en gruppe af mennesker, der går sammen. Det er måske nogen, der har et holdningsfællesskab, eller nogen, der bare tænker, at hvis vi nu er 10 familier, der bygger sammen, så kan vi gøre det billigere, fordi så bestiller vi håndværker osv. i et hug. Det er en måde at gøre det på. Det kan måske være en mulighed i Forborg, også måske det der med hjertet, det er måske noget med noget holdningsfællesskab, der kan holde sammen på sådan noget der. Så er der også det der unge miljø. Der er mange unge, der flytter til Forborg. Hvem er de, og hvad lægger de vægt på? Hvad kan få dem til at blive og udvikle sig i byen? Måske flytter de hurtigt væk igen. Så er det også seniorbyen. Der har Forborg virkelig også nogle styrker. Hvad skaber den gode seniorby? Det kan man forfølge. Og så er der fritidsboligmarkedet. Vi har set andre steder, at når folk køber en fritidsbolig, så er det også et springbræt til at flytte dertil senere hen. Jeg ved, at der er en af kollegaerne i administrationen, der kigger lidt på økonomi ved forskellige grupper, og der viste det sig egentlig, at der er ikke rigtig meget, hvor der er positiv økonomi i hele aldersspektret. Der er selvfølgelig, hvis man får en højindkomstfamilie uden børn eller sådan noget, så giver det rigtig godt, men
den gode historie, det er, at der er god økonomi i alle aldersgrupper. Godt, vi skal skrive os videre. Ringe, udbud, også blandet boligformer. Der er lokale arbejdspladser. Der er et rigtig stort pendlingsopland. Oppe i Odense og ud til Trekantområdet og ned til Svendborg. Der er dejligt handelsliv, der er aktivt foreningsliv, der er motorvejen, der er stationen. Ringe ligger perfekt, har en god størrelse. Efterspørgsel. Odense, først og fremmest. Jylland, Sjælland. Ringe burde kunne få flere jyder og sjællandere til at flytte til, hvis de kan flytte på Fyn. Så er det logisk at sige, at vi vil bo i Ringe. Der bor vi logistikmæssigt allerbedst. Så jeg tror, der er et større marked der, end byen har. Og man kan sige, Årslev og de der byer, der på, de trækker rigtig mange. Men så kan man sige, hvorfor ikke lige tage de der ekstra kilometer og få det med, som Ringe så byder på. Det skal ikke være en intern konkurrence, men Ringe, den har nogle objektive fordele. Så er det børnefamilier. Muligheder. Jamen, en god og driftig by med en rig beliggenhed. Det er det, jeg tænker på først og fremmest. Forberedt, det er jo følelserne. Jeg tænker mere Ringe. Det er så mere objektivt. Man kan sådan tælle og måle og veje. Og sige, jamen, hvorfor ikke flytte til Ringe? Det er jo logisk, at det er det godt sted at bo. Mere tilfælde for Odense. Den må altså trække mere, når man ser på de tal, der er. Markedsføring, det skal være anderledes end en Ringe. Det skal altså mere med de der, det er fornuftigt, tror jeg, at bo der. Igen, det var godt at vide lidt mere, eller meget mere om de grupper, byen er god til, og blive endnu bedre til det. Men Ringe, hvis I skal op på et og vende nedgang til vækst, så skal Ringe altså kunne trække noget af befolkningsudviklingen. Jeg tænker meget på, det er igen fornuft. Kvalitetsboliger, det er en fornuftig penge. Det er det, jeg tror på i Ringe. Der kan også byggegrupper. Der kan man gå sammen og købe stort ind og få det favorable pris. Grønne områder, sikre skoleveje. Der sker en hel masse omkring de sociale medier, hvor folk de kommer til at arbejde sammen på nye måder. Måske kommer til at bruge Facebook og sådan nogle ting til, at folk de får et fællesskab der omkring det. Og så tænker jeg også på sundhed og motion, fordi det ser vi også de grupper at tiltrække, at det er noget, de lægger vægt på. De nordlige, jeg har på fornemmelsen, det skal til at gå lidt tjept, men det er meget parcelhuse, det er 20-40-årige, der kommer fra Odense, det er høje indkomster, mange selvstændige, der er ledere osv. Også her tænker jeg meget på det rationelle og fornuftige. Hvorfor ikke bo her? Her bor jeg rigtig godt, jeg har alt, hvad jeg har behov for, det ligger rigtig godt i forhold til at komme til Odense og andre steder her. Det handler om det gode forstadsliv i de byer. De er jo ikke så udviklet med service og bygninger og sådan noget som Ringe, men skabe det gode forstadsliv i de byer. Det tror jeg på. Vi har kigget lidt på, hvad man gør andre steder også. Det kommer med det senere. Men nogle nye udstykninger med moderne arkitektur, god plads, man skal kunne lave et individuelt præg på det. Der skal ikke være for meget vedligeholdelse. Det må gerne være energioptimeret, så man svarer på regningerne og sunde materialer. Det er det, jeg tænker på i Årslev og de andre byer. Så er måske også lidt kommet sådan, at der er et marked for andre boligformer. Altså skilsmisser og seniorboliger og sådan noget gør, at der måske også er behov for til at lave etageboliger. Så tror jeg også, at det er noget med at sætte fokus på den ideelle børneby. Det er jo kundegruppen i de byer. Yep. Motorvejsbyerne. Meget kort. Der er noget med Kværndrup, og ja, du har været lidt inde på det, men der, jeg tror, jeg vil nok tænke med de tal, jeg har set, prøve at finde lidt mere ud af, hvem er det, der flytter til Kværndrup. Det er umiddelbart positivt, at der flytter mange unge til, men når vi kigger på uddannelse osv., så er det måske en god idé at se, om der kan være nogle uheldige ting, nogle sociale udfordringer i forbindelse med det. Ryslinge, den klarer sig egentlig lidt specielt. Den har åbenbart et ry, som højskoleby og sådan noget, det gør, at den tiltrækker bredt, og det er god indkomst og ret højt uddannede folk, der flytter til. Men Kværndrup har et stort fordel. Den ligger midt i krydsen. Du kan komme til Nyborg, Forborg, ja. Kroen til Svendborg. Ja. Ja. Både med tog og bus. Yep. Det er nemt. Ja, netop. Den har stationsby. Ja. Ja. Den har en god beliggenhed. Vi gemmer lige kommentarerne. Ja. Ja. Godt. Så er der oplandsbyerne, og det er måske dem, der er mere udfordrende, i hvert fald nogle af dem. Jeg vil godt sådan lige kort det ned og sige, at
Der er nogle af dem, der fungerer godt. Der tror jeg ikke, der er de store problemer. Men der er også andre steder, hvor Majbrits udfordring den er. Og det er simpelthen, udbud af boliger er større end efterspørgsel. Der er noget, der står tomt. Det bliver ikke vedligeholdt. Det bliver træls. Det skal væk på en eller anden måde. Det er der lige kommet noget spændende omkring, som SBI har lavet og brugt for at være med i en kommune, som en af eksempelkommunerne. Og vi har set ude i Thisted Kommune, Vestervig, der er de været enormt skræbt til det med noget lokalt initiativ og sådan noget, til at få det der væk. Den der, hvor meget tid har vi? Det er faktisk overskridt. Det er overskridt, godt. Men det handler om, hvordan kan vi nå et mål på 2.000 indbyggere, og lad os sige det sådan. Det er de større byer, og det er de nordlige byer, der skal trække læsset. Og så tror jeg også, man kan se i øjnene, at der vil fortsat være et tab i landdistrikterne. Vi tror, det er realistisk. Vi har kigget på de forskellige måder, men hvis I performer ligesom vi har gjort tidligere, så det der med 2.000 indbyggere, det, vi synes ikke, det er urealistisk. Jeg har nogle eksempler på, hvad der er lykkedes her under finanskrisen. Bare for at tage det over én kamp. Det der, det er jo nogle byer, der ligger tæt op ad nogle store byer. De har bygget nogle spændende boligområder, gerne lidt blandet, høj kvalitet, energioptimeret og sådan. Og så har man fået skabt et godt ry omkring det, sådan at man gerne flytte til Ry. Det er sådan et specielt omdømme, den by har. Og Skanderborg, det er også sådan lækkert. Det er noget, når man bor i Aarhus, så er det en god ting at flytte til Skanderborg. Og der har man altså bygget noget, der lige har ramt markedet. Og så fandt jeg en ny, det er den der, jeg fandt lige i Jyllandsposten for 2 dage siden. De siger, at det er den mest sælgende gade i Danmark. Det er i Tune ved Greve, lige kan hovedstadsområdet. Det er klimavenligt, og det er 2,3 millioner for en spændende ny bolig. Det er sammen godt. Der er billig drift, fordi man sparer på alt energi. Og så kan man få indflydelse på indretningen. Den der, den er også lidt sjov. Det er oppe i Norge. Der har man simpelthen bygget nogle råboliger, der er ens. Og så er den til folk, og så er det forhånds godkendt, at man må ændre på den. Og det har faktisk skabt en meget attraktiv bydel, hvor over halvdelen af husene, de er nu ændret i forhold til det oprindelige. Det har også skabt en stor variation, og der er mange forskellige mennesker, der flytter ind i dem. Det er måske også en mulighed at bygge sådan noget. Endelig her til slut, så er der Vestervig byfornyelse. Det er enormt, hvad de har gjort. Altså, der er jo frivillige, der har skudt 200.000 ind i det her, og der er en lokal taskforce med en ejendomsmægler i spidsen, og han køber op, når priserne er gunstige og er forudseende og alt det der. Så de kan noget. Det er meget inspirerende.